Der har været en borgerkrig i flere år mellem oprørere, som forlangte en form for selvstændighed. I 2004, i juledagene, rammer en voldsom tsunami det meste af Asien. Den rammer rigtig voldsomt i Indonesien på øen Sumatra, og hvor ligger provinsen Aceh. Hvad ikke ret mange mennesker vidste her i Europa, det var, at der havde været en borgerkrig i flere år mellem oprørere, som forlangte en form for selvstændighed af en provins i Aceh. Der laver man en fredsaftale i august 2005, og så afsender man med det samme monitorer. Og da jeg kom fra Sri Lanka og kendte lidt til de asiatiske forhold, så blev jeg sendt ud sammen med en politimand fra København. Og vi fik nogle antropologer og andre specialister med fra Danmark, som var rigtig, rigtig gode til at se på infrastrukturen, rigtig gode til at vejlede beboerne om, hvordan tror I det her, det skulle fortsætte, hvis I nu får en pose penge? Hvordan tror I, vi kommer videre med landet, hvis ikke vi skal gå rundt som i gamle dage, altså hvis vi skal se fremskridt? Og mange af dem har jo været inde for ligesom at studere andre strukturer, men fælles for dem alle sammen var, at de kunne næsten kun finde ud af at komme tilbage på gamle dage. Valget, det skulle finde sted, som det plejer at finde sted, er sgu bestemt ikke laves om på nogen ting, og modernisering, det var et grimt ord. Men indoneserne fik så en pose penge. Man sagde fra regeringens side, at vi er nødt til at dele ud. Det skal ikke være sådan, at man beskæftiger de tidlige oprørere med at lave asfaltveje og ødelægge det, som var bumpet. Så vil vi hellere give dem en pose penge, men det skal være de, som er anerkendte oprørere. Man gav dem en form for borgerløn. Og så var det meningen, at de skulle købe en lille fiskerbåd og drive nærmest kun en jolle. Og så kunne de få et lille lod med rismarker, hvor de kunne plante. Men det var jo nogle gutter, som havde lavet deres egen våben og siddet ude i junglen. Og de kunne slet ikke finde ud af at fiske. Som de sagde til mig, jamen Jesper, vi har ikke fisket i 26 år, og der skulle lige fange nogle fisk. Ja, det ved jeg sørge om ikke. Og fakta blev, at de købte knallerter for pengene. Jeg har aldrig set så mange knallerter i den by. Vi havde selvfølgelig nogle oplevelser, hvor de igen kom til sammenstød. Men jeg synes, langt hen ad vejen så respekterede begge parter den fredsaftale, der var. Specielt var det et stort problem, at der manglede domstole. Det var som om, at godt nok kunne vi fange nogle forbrydere, men det kom aldrig rigtigt til en domstol. Det var som om, at der skete noget undervejs. Ja, der skete det, at nogle af sagerne måske blev henlagt lidt for tidligt. Jeg tror bare, at nogle af de penge, som blev delt ud der, som gik til det, jeg kalder borgerløn, ja, der tror jeg ikke, at verden de havde opfattet, at det skulle gå til knallerter. Nu er det også måske et fortegnet billede, men alligevel.